Godmorgen, klokken er blevet 6 på den her mandag. Og her er nyhederne fra TV2 News. Jeg står her i dag i Old Delhis fyldte gader for at mærke pulsen efter den alvorlige tsunami, der dræbte 16.000 mennesker. Ja. Jeg står med her med Raoul og Shirabili. Hvordan har I overlevet den voldsomme tsunami? Vi var så heldige, at vi fandt vores fætters Nabils fiskekyr, og det er simpelthen den, vi har levet på i dag. Hvordan har I så fundet mad til at overleve? Jamen, vi har været så heldige at finde 2 fiskestænger, som vi har fisket med, og på den måde har vi forsyning. Ja, godt. Vi står her i dag sammen med Jesper Buch, tidligere kendt for Just Eat, og han vil gerne svare på nogle spørgsmål om hans firma Madkassen. Hvad går det her Madkassen så ud på? Ja, men Madkassen, det er simpelthen et velgørenhedsprojekt til alle de sultne børn i Delhi. Og så kan man donere nogle penge til MobilePay, til mit firma, og så sender vi simpelthen sådan nogle madkasser ned til børnene. Og som I kan se her, så mætter det jo rigtig godt. Ja, det er sådan set det. Ja, men hvad er der så i sådan en madkasse her? Jamen der har vi spaghetti carbonara, lige den her. Men du kan også få for eksempel leverpostejsmad, og du kan få alt det gode, vi kender hjemmefra. Ja, det lyder meget lækkert. Nu når vi er i en klimakrise, hvordan får I så fragtet de her kasser derned? Ja, jamen der har vi jo lavet en smart teknologi, hvor vi bruger droner til at få fragtet dem derned. Og det er sådan set fungeret rigtig godt indtil videre, så vi ser positive resultater.